Velkommen her til Mentor20. Jeg hedder Rikke Nielsen, jeg er sygeplejerske og jeg er leder af Mentor20. Vi startede for 7 år siden ved et lille privat firma, der hører til her i Skive, der hjælper folk med deres psykiske udfordringer eller mennesker, der er i et eller andet form for misbrug. Vores kontor ligger her i Skive, men vi foretrækker også at besøge dig i dit eget hjem, hvor også dine pårørende kan inddrages. Vi består hovedsageligt af et sundhedsfagligt personale. Vi er sygeplejersker, vi er social- og sundhedsassistenter, og så har vi en enkelt pædagog ansat. Vi kan hjælpe dig og dine pårørende med at få klarhed over din situation, og vi kan hjælpe jer med at få dokumenteret, altså få lavet den dokumentation, der skal bruges, når man går til egen læge, og egen læge skal bruge det til at henvise dig videre i systemet. Vi har alle et godt kendskab til erhvervslivet her i Skive Kommune, og vi er vant til at følges med mennesker til de her samtaler, der kan være på virksomheden, så vi kan få skabt et rigtig godt, eller skabt rammerne om et rigtig godt arbejdsliv for dig. Vi har et rigtig godt samarbejde og har haft igennem mange år med Skive Kommunes praktiserende læger, med sagsbehandlere i de forskellige afdelinger af Skive Kommune, med misbrugscentret her i Skive og med psykiatrien her i Skive Viborg. Her i Mentor20 arbejder vi gerne med opsmøget ærmer, og vi nøjes ikke med blot at italesætte, hvad der kunne være af udfordringer for dig. Vi ser os selv som et bindeled imellem dig og behandlingssystemet. Bindeled imellem egen læge, imellem behandlingspsykiatrien, mellem misbrugscenteret eller hvad du nu måtte have af udfordringer. Vi er her i Mentor20 klar til at hjælpe dig videre.